dansket for mig er umiddelbart rigtig svært at definere på en sætning eller et ord, men jeg synes, der er rigtig mange ting, der gør, at jeg føler mig dansk. Min ironi og sarkasme i min hverdag, det er meget dansk. Jeg synes, det er også det, der gør det svært nogle gange at komme ind i grupper, som er etableret som danske små venskabsgrupper, fordi vi også er meget private. Så når vi går på caféer eller i byen, så er vi sammen med dem, vi går i byen med eller ud med. Og der er vi meget lukket. Og når vi kører i busser og tog, har jeg lagt mærke til, at vi sætter os langt væk fra alle dem, som sidder der i forvejen. Og det synes jeg også er meget kendetegnende for danskere i forhold til, når jeg er ude at rejse. Så synes jeg også, at vi hygger rigtig meget, men det er igen sådan med folk, vi kender. Så det er i hvert fald nogle af de ting, men meget svært at give et entydigt svar på. Det er vi... Jeg ved jeg faktisk ikke. Der er mange ting, man kan være dansk. Ja, det ved jeg ikke. Hvad skete? Og at spille fodbold også dansk. Og alt muligt andet. Jamen... At være dansk, det er at drikke bajer sådan hver weekend. Og bare sådan have det sjovt at kunne hygge sig. Forstå, hvad ordet hygge det betyder og sådan noget. Ja. Det er for det første, at man er født i Danmark. Og hvad mere kan man sige om det? Det er når man kan skrive dansk. Læse dansk. Skrive dansk, læse dansk. Og så det er når man gør noget for landet. For Danmark. Og er glad for sin dronning. Det er jeg er royal. Det er min mand ikke. Men han har ikke noget med det. Han er en sød dame, siger han. Og de mennesker, der kommer hertil, er udlændinge. Når de føder børn her, så er de jo født dansk. Så må de også være danske. Okay? Ja, det mener jeg altså. Men om de har dansk statsborgerskab, det ved man jo ikke. Det kommer an på forældrene, hvis de synes det. Ellers hvis de ikke gør indsigelse i nytte, så bliver de danske, når de bliver 18 år, hvis de har lyst til det. Eller også kan de gå til mange sider. Men de fleste er glade for, at de bliver danske. Jeg synes også, de undervist godt. Der er mange udlændinge, jeg synes, de er fantastisk dygtige. Til dansk og til uddannelse. Det er virkelig godt. De er dygtige nogle gange, de danske er. De gør virkelig noget ud af det. De bliver rigtig til noget. Jeg beundrer dem. Det gør jeg. Altså, vi skal alle sammen have lov til at være her, ikke? Og vi har selv taget alle mennesker op og taget dem ind i vores land, fordi vi gerne vil hjælpe mennesker. Ikke? Og det tror jeg, at hele det danske samfund, de går med ind på, ikke? Altså, også jer, som vi andre kender. De normale, ikke? Ja, hvis du kan. I samfundet, ikke? Altså, det tror jeg, alle er interesseret i, ikke? At alle dem, de hiver ind også, ikke? Dem ved de det bedste, ikke? Altså, når vi hiver folk ind i landet, vi tager flygtninge, vi tager alle de der ting, så tror jeg kun, at vi gør det, fordi vi vil gøre det bedste. Men de skal selv finde vejen til arbejde og prøve at uddanne sig og alle de der muligheder, som vi også har. Ja, det er en følelse, hvis ja. Du har lyst. Ja. Du lever, hvad du vil. Ja, ikke? Du kan gøre, hvad du vil. Ikke? Hvis du altså, tager metadon og drukken, nej. Det er helt en anden system. Så er det en helt anden system. Jeg synes ikke. Der burde ikke komme, man burde ikke lukke mennesker ind her. Yeah. Som kommer fra et andet land, der har et misbrug
heroin og alle de der ting der. Ja, ja, det kan gøre. Det skulle lukkes af for, ja, at de skulle have lov til at kunne komme ind her. Om de her kommer fra Sverige, eller hvor de kommer fra, så skal de slet ikke have lov til at komme ind. Men det er en af de ting, som de prøver at... Ja. Det er en af de ting, de prøver at bekæmpe selv, ikke? Altså stille og roligt, ikke? Jeg er ikke dansk, for jeg bor her mere i 11 år. Han har boet her i mange år, så for os andre vil han blive betegnet som dansker, selvfølgelig. Nu bliver han betegnet på ligevægt med alle os andre, ikke? Altså, så synes jeg bare, at altså, det skal være, og så synes jeg, det skal være for alle, ikke? Men det er svært for alle at se det på de synspunkter, vi andre nogle gange ser det på, ikke? Jamen sådan dansket, det er... En dansker, det er sådan noget med plads til alt, for eksempel, eller plads til mange ting, på godt og ondt. Der er nogle, så sådan et kompleks ved at være dansk, det er sådan, for eksempel Anders Fogh, han skal snakke den 1. maj i Fældeparken. Det er sådan kontroversielt på sådan en latterlig, tolerant dansk måde, som jeg synes er sådan, sådan det er for latterligt, eller det ved jeg ikke. Jeg synes Danmark, det er sådan et sted, hvor der er blødt at være, og hårdt udenpå, eller jeg kan ikke... Altså, jeg kan ikke... Altså, det ved jeg faktisk ikke helt, fordi jeg kan ikke svare på det, fordi det kan være forskelligt, og det kan være forskelligt kulturmæssigt, eller... Der kommer mange andre ting i det, så jeg har ikke sådan et helt rigtigt svar på det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det, så... Hvis man er parat til at kæmpe for Danmark, hvis man betaler sin skat med en vis glæde og synes, at dansk kultur er godt, at det er godt at vende tilbage ude, godt hjemme bedst, hvis man holder de store danske kulturpersoner. Hvis man ikke har en loyalitet til en sharia-lovgivning og en koran og et internationalt umma og sådan noget, altså, Hvis man ser det som sit fædreland, et sted, hvor man glæder sig til, at ens børn skal vokse op, så er man dansk. Jeg kommer mest til at tænke på det der sådan lidt negativ, sådan stigmatiserende, eller hvad man skal sige, ekskluderende, som begrebet danskhed er blevet brugt til sådan de senere år. Eller også er det jo ikke noget man, et begreb, man går rundt og bruger særlig meget. Altså, man går ikke sådan hen rundt sådan, og tænker på danskhed. Altså, man bruger også, der er også det begreb, der hedder udansk, som at der er blevet brugt meget. Det har jeg tit tænkt over, at det var noget mærkeligt noget at sige, det er udansk. Fordi at, hvad vil det sige? Vil det sige, at det alle andre end danskere gør, at det er noget lov? Siden at dansk på den måde, i sig selv er noget godt. Det virker bare sådan lidt mærkeligt for mig. Jeg har sgu ikke sådan særlig nationalistisk på den måde. Ikke fordi jeg tror danskere er værre end alle mulige andre, men jeg tror heller ikke, at de er bedre end alle mulige andre. Så på den måde. Eller også så er det selvfølgelig sådan, når man tænker på at være dansker. Det er hvorfor noget mad, man savner eller et eller andet, hvis man er i landet. Eller... Ja. Sådan noget lakrids og sådan nogle ting, som man ellers aldrig går og spiser, men man lige pludselig savner, når man er i udlandet. Jeg ved det ikke.